Hej. Det er den 29. april i dag, og klokken er lige nu alt for tidligt. 8:05, og jeg kan ikke se en dej. Jeg skal tage til konfirmation og tage billeder i Esbjerg af Liv Poulsen, og nu har jeg lige fået de lækreste glasses oven, fordi jeg har glemt min egen. Det er min fars. Nu går turen mod Esbjerg, og vi laver lige en linse og det her og har kaffe med i bilen. Det vi vil med. Den er ikke særlig mange klokken, og vi skal jo holde. Så det bliver fedt det her. En time og 40 minutter til Esbjerg herfra, så det bliver en lang tur. Så vil jeg gerne lige sige skål i kaffe, så ses vi bare på vejen derned. Okay, lige nu er klokken 9:50, og vi er i Esbjerg. Vi har lige været inde og købe en croissant. Nu skal vi egentlig bare hen til kirken, og det, som kommer til at ske, det er, at jeg selvfølgelig skal tage billeder af Liv. Og så skal Maria lige vlogge lidt imens, så I kan sådan få lov at se det. Og så kommer de færdige billeder ind til sidst i videoen, så det bliver skide godt. Så nu vil vi bare køre videre derhen mod kirken, og så ses vi derhenne. Yes. Hej, hej. Hej, hej. Så er vi her. Jeg vil gerne lige fortælle, hvad jeg er lun på, når jeg er til konfirmation. Det er, når jeg ser alle de seje biler, folk lige bliver hentet i. Ja, det er hun glad for. Jeg kan bare godt lide kirkerne, for jeg er jo kirken selv. Jeg skal faktisk være præst. Ikke så kirkegang, men jeg kan bare godt lide de der fede biler. Jeg tror, jeg er sådan lidt en indre Michael Schumacher. Her er kirken. Prøv at lige se, og der er sgu da en, der bliver hentet på en Harley. Ja, det er bare mig igen. Vi står og venter på, at dørene åbner, og vi har vores pæne vinkel. Især mig. Liv, hun er lige derinde, og nu kommer hun snart ud, så er vi klar med kameraet. De er så smukke. Jeg vil også snutte. Tak for det. Hej. Vi har lige været ved kirken, og nu skal vi så tage over et eller andet mega pænt sted, hvor vi skal tage nogle billeder. Med Liv inde i en eller andens hus, yeah. Som heldigvis kender lidt. Yeah. Og vi har lige taget nogle gode billeder, og vi er stadig i gang med at tage billeder, og det bliver nice. Hun er rigtig fin. Gud, jeg er så snud til min kop. Jeg kan lige prøve at sætte et billede ind, hvordan jeg ser ud, så griner folk. Ja. Yeah.
forsamlingen her. Og det er mega sødt, fordi så mig og Maria, vi har fået en plads ved bordet. Ja. Med. Så vi skal lige være med her til forretten, tror jeg. Og så derfor vi videre. Hygge. Hej hej. Kom med til festen. Ja, ja. Og der er gaver her til mig. Er det rigtigt? Nej, ja. Til mig. Og så skal vi lige have noget mad lige om lidt. Og hygge. Nå. Så det er skide godt. Ja. Vi ses bare. Resten af dagen, yeah, og nyd det, og god blå mandag i morgen. Vi er på vej hjem nu. Det har været mega hyggeligt, ikke? Hygge! Og vi skal ind til bilen nu, og nu kommer der lige noget sundes. Nu, og så skal vi bare egentlig mod Aarhus igen, og så slutter jeg vloggen nu. Fordi der er ikke rigtig mere at sige, tror jeg, og mere at gøre. Men jeg håber, mega meget kunne lide at se med. Husk at give videoen et like, hvis I kunne lide det. Og så vil jeg som sagt sætte nogle af billederne ind her til slut. Jo, jeg skal også sige farvel. Fordi at nu har jeg jo faktisk også vlogget halvdelen af dagen, så jeg vil bare sige tak, fordi I så med, og følg os på Insta. Følg os på Instagram, det står her på skærmen. Og farvel. Farvel.